Jeg har glædet mig i flere uger til den her tur, og jeg tror, det bliver rigtig sjovt. Jeg lagde mærke til, at vi lavede det der, hvor vi skulle bygge sådan nogle bænke og sådan noget køkken noget. Der kom vi til at snakke med drengene. Ja. Fordi det har været meget separeret, drengene og pigerne, og nu kom vi ligesom til at snakke sammen som enhed. Det der med at komme ud af lokalerne der, komme ud og lave noget sammen, i stedet for bare at sidde med antikbogen. Du har bare mere at snakke om, mine venner også. Den her tur kan jo køre hele vejen til 3.G.